Ja, vi har lige en stak lærk hernede. Den skal vi lige have med. Det er noget lærk, hvor vi har tyndet. Og lærk, korttømret, det bliver indenlands. Der er rigtig god efterspørgsel på lærk og Douglas, de røde træarter, som vi kalder den. Og de fik et godt prisløft i sidste sæson, og det holder til dansk savværk det gode prisniveau, som der har været. Og som sagt, rigtig god efterspørgsel. Det her, det er altså aflagt som det, vi kalder en 4,25 meter, som sådan er en standardvare, og den bliver brugt til at skære alt muligt af, både brædder og bjælker og så videre, specielt til udendørsbrug. Der ligger også en lille klat Douglas herhenne, som er faldet i forbindelse med det også. Og det er sådan set lidt samme som med lærken. Rigtig god efterspørgsel i Danmark til specialsavværker. Det er typisk nichesavværker, som sker i Douglas, gran og lærk, og igen også til yderbeklædning og konstruktionstræ.